Solomo er et nyt begreb, som er lavet af en analysebureau i USA, som står for Social Local Mobile. Og det inkorporerer den største trend, der findes i øjeblikket på mobile platforme, nemlig at kombinere det sociale med, med lokationsbaserede services på mobile platforme. Og det er så primært telefoner, men det kunne sådan set også godt være lidt større platforme som tablet-PC'er. Og det, som er interessant ved det, er selvfølgelig, der er gode applikationer på mobil, som er lokationsbaserede, og der er også selvfølgelig også Facebook og andre sociale applikationer. Men hvis man kan inkorporere de to forskellige features i andre typer applikationer, det kan for eksempel være et spil, hvor man ikke blot kan dele sine resultater eller interagere med andre i spillet, men også kan få adgang til de områder, man befinder sig i rent fysisk, og måske inddrage dem i spillet. Så bliver det rigtig interessant, og det er en af de trends, der lige i øjeblikket er i gang i England. Først og fremmest skal man jo lige overveje, hvorfor man gør det, om det overhovedet er en god idé at lave sit mobile platform, og også hvilken mand skal det være. Der er det med at først og fremmest gøre sig bekendt med de platforme, der findes. Hvad er deres styrker, hvad er deres svagheder? Og når man kommer til ting som f.eks. en iPhone-app eller en Android-app, kunne man også overveje at simpelthen bare lave en mobil website, en del af sin website, som er mobil, som er både billigere og lidt nemmere, og måske er lige så godt for dig. Der er rigtig meget hype omkring at skulle lave en app, og det er ikke nødvendigvis, at man skal med på bølgen. Til gengæld er det for rigtig mange mennesker, giver det jo god brandværdi at have en app. Det er den første. Så vil jeg sige, at det næste er, at man skal gøre sig igen fortrolig med platform, og så bruge de ting, som platform kan godt. Det vil sige, gør sig bekendt med de standarder, der findes, læse de guidelines, der er lavet, og så prøve at følge dem så godt som muligt. Selvfølgelig kan man skære ud og lave noget unikt, men man skal gøre det på rigtig måde, og man skal være bevidst om, at det både tager længere tid at udvikle, men brugerne vil heller ikke nødvendigvis kende det, fordi det ikke er nogen standard. Hvis jeg kommer med noget tredje, så vil jeg sige, at det er sådan en fjollet ting, som kommer fra interaktionsdesigner, men sørg for, at det bliver rigtig lækkert. Det er noget, folk sidder med i hænderne. Det føles meget fysisk. Det er noget, der har rigtig meget viral værdi, hvis folk godt kan lide det. Det er noget, der bliver rated i App Store'en. Så på den måde så skal der virkelig kæles for detaljen rent visuelt, hvis det skal være rigtig godt. Og der synes jeg, at rigtig mange apps, de når kun lige hen over målstregen, men heller ikke meget længere, hvorimod dem, som scorer højt og som bliver rigtig brugt, de har virkelig kæles for detaljen. Og der er ikke bare det visuelle, men der er der også alle animationerne og interaktionen, altså selve hvordan bevæger det sig, når jeg rører ved det, som er helt timet i yderste detalje. Og det synes jeg er meget vigtigt, især på den her platform. Endnu vigtigere faktisk end til PC på nettet.